vej. Jeg har et enkelt mål. Pokémoner fanger jeg, min vilje er af stål. Jeg vil rejse ud i det blå, leve overalt. Og jeg vil træne Pokémon, det er noget jeg har valgt. Det gør mig, vi gør livet til en leg.
Hvilken slags Pokémon er du? Hvorfor gemmer du dig nu? Kom og syng om dine hemmeligheder. Hvilken slags Pokémon er du? Kan jeg stole på dig nu? Tænder du på grin og gru? Hvilken slags Pokémon er du? Yeah. Kom nu. Aha. Tale med typisk som Jigglypuff mod spøgelse som Jenga er kampen hammertof. Og Tordenkilde er et elektrisk attack. Lige til du bliver jordet af en Marowak. Du skal ikke komme krybende med katter og pil. For typer der kan flyve kan jeg bedre lide. Og det er chok. Lad mig bruge gift. Måske får de græs et ekstra bif. Hvilken slags Pokémon er du? Hvorfor gemmer du dig nu? Kom og syng om dine hemmeligheder. Hvilken slags Pokémon er du? Kan jeg stole på dig nu? Tænder du på grin og gru? Hvilken slags Pokémon er du? Kom nu. Er du vild med ild, så prøv en Flary. Er du bange for vand, så skal du blive på land. Der er flere muligheder, hvis det er is, du kan lide. YouTube er den sejeste til telepati. Vil du vælge at vrage mellem sten og drag? Og Geodude, Suicide og Totini noget for dig. Når det kommer til kamp er Hitmonlee bare for vild. Men vil du vinde, skal der udvikling til. Hvilken slags Pokémon er du? Hvorfor gemmer du dig nu? Kom og syng om dine hemmeligheder. Hvilken slags Pokémon er du? Kan jeg stole på dig nu? Tænder du på grin og gru? Hvilken slags Pokémon er du? Du skal træne op, blive bedre og bedre. Du er god, men du kan altid komme videre. Følg din plan, følg du bare på med din Pokémon. Hvilken slags Pokémon er du? Hvilken slags Pokémon er du? Hvorfor gemmer du dig nu? Kom og syng om dine hemmeligheder. Hvilken slags Pokémon er du? Kan jeg stole på dig nu? Tænder du på grin og gru? Hvilken slags Pokémon er du?